Hej alle sammen, og velkommen til den her video her. I dag, der skal vi lige prøve at snakke om et lille emne omkring lyden. Der er rigtig mange folk, når de først starter en YouTube-kanal op, der spørger sådan lidt, hey, hvad for noget udstyr skal jeg købe? Hvor mange penge skal jeg bruge på det? Så videre, så videre. Så you name it. Jeg der vil være YouTuber, der er YouTuber, I kender udmærket godt selv. I spørger altid jer selv. Folk, hey, hvad fuck skal jeg købe for noget udstyr? Og lige nu vi fortsætter, vil jeg lige sige, at jeg er småsyg, så hvis jeg virker lidt sådan halvsnøver lige nu, eller jeg snøfter, så er det derfor. Vi er rigtig mange. Jeg har selv været en del af alle, der spørger meget ind til, hey, hvordan sørger vi for, at vi får god lyd, og det bliver en god spiloplevelse, det ene og det andet, og kamera, hvad skal vi bruge? Bare lige for at tage den hurtigt, jeg bruger et Logitech C120, det er mit webcam. Men i hvert fald, den her video her kommer til at handle omkring lyd. Fordi at der er rigtig mange, der har spurgt mig på både på YouTube og mest. Altså det er faktisk ikke så meget på YouTube, som man skulle tro. Det er faktisk med på Ome TV, når jeg er derinde en gang imellem. Men der er rigtig mange folk inde på Ome TV, så der har spurgt sådan lidt, hey, hvordan fanden, altså det er en Blue Yeti, den kører via USB-stik, den går direkte ind i computeren, der er ikke noget XLR, der er ikke noget lydkort, der er ingenting. Hvordan fuck får du så god lyd? Og der har jeg kun én ting at sige også, det er, at jeg bruger et softwareprogram, der hedder Voicemeeter. Det program, jeg bruger, det er det her. Og hvad det gør, det er, at hvis jeg nu for eksempel, jeg skal lige være sikker på, det er det rigtigt, der er slået til, jo, det er det super. Det gør, det er, at hvis jeg nu for eksempel tager og rykker min mikrofon hernede, så bliver min stemme ekstremt fucking dyb. Hvis jeg rykker den herover, så vil jeg nærmest tro, at det bliver sådan noget rigtig McDonald's-mikrofon. Og der er spejlet, så er der måske lidt eko her, og det ene og det andet, men jeg har den primært på det her, fordi det får min lyd til at være rigtig god. Og hvis jeg nu lige prøver en gang her, okay. Det her, det er sådan mikrofonen i sig selv lyder. Den lyder nok ikke så skide forfærdelig. Jeg ved det ikke lige, fordi at jeg tror sidst jeg hørte på en Blue Yetis egen mikrofonlyd, det er nok 2-3 år siden, så jeg ved faktisk ikke, hvordan den lyder lige nu, men fra hvad jeg husker, så lyder den knap så god, som den vil gøre med programmet. Okay, nok gonna lie. Jeg har lige hørt optagelsen, ikke også? Og jeg vil egentlig sige, at den er ikke så forfærdelig, som jeg troede, den var. Fordi jeg har hørt rigtig mange historier med, at mikrofonen skulle være forfærdelig. Det er den overhovedet ikke. Så hvis I vil have en starter-mikrofon til YouTube, så kan jeg klart og varmt anbefale en Blue Yeti. I behøver ikke gå ud og bruge flere tusind kroner på dyrt mikrofonudstyr. Så ja. Det er det så sådan, mikrofonen lyder med programmet slået til. Så nu er det den lyd, der går over. Det er til jer, der ikke er så gode til OBS, så kan I godt lige få lov til at se det her engang. Det jeg gør, det er, at jeg går herinde under, trykker på egenskaber, og så kan jeg så vælge herinde. Og lige nu har jeg den på Voicemeeter. Så den lyd, I hører herfra, er den lyd, der kommer fra programmet heraf. Men det program, der nogle gange godt kan tage rigtig fucking meget plads, fordi det kommer med opdateringer næsten hvert andet minut. Sådan føles det i hvert fald. Der er meget tit opdateringer til lortet, hvilket er PC-irriterende og koster rigtig meget plads. Så i længere tid, som I nok også har set på Resident Evil video, og på Resident Evil, jeg har optaget hele spillet færdigt, og sammen med min kammerat. Jeg har bare ikke fået redigeret dem endnu, fordi jeg simpelthen ikke har haft overskud til det, og jeg har ikke haft tid til det. Men tingen er, at som I nok også skal se den Resident Evil video, der snakker jeg lige pludselig om den her mikrofon, som jeg er meget interesseret i, og det kommer her. Jeg overvejer gevaldigt at købe en Shure SM7B. Men jeg har i meget lang tid godt ville have haft noget bedre lyd, der ikke krævede et fucking program. Så har jeg så været ude, fordi at jeg endte med at have penge, ikke også? Så jeg har været ude og gøre noget lidt dumt. Jeg har valgt at købe noget ret dyrt. Jeg har valgt at købe en Shure SM7B. Så når vi kommer ned til mikrofonen, så er det første vi ser, det selvfølgelig, at der står Shure her, og der er vores lille ekstra popfilter her. Det er bare sådan et ekstra tykt popfilter, vi får med. Det er mere til, hvis man laver noget broadcast eller sådan noget. Anyway, hvis vi kommer ned til lidt mere spændende del her, så fjerner vi lige det her stykke papir her engang. Så kan I så se her, at der står, det er en, hvad fanden hedder det? Cardioid. Engelsk. Men det er i hvert fald en Dynamic Vocal Microphone. Og det er Shure, SM7B og ja, alt muligt pis. Det er bare brugsanvisning. Det er fuck, det der vi ikke brug for. Det er hernede, hvor vi kommer til en spændende del.
har vi så selve mikrofonen. Og det I skal vide derude, til jer derude, der overvejer at købe den her mikrofon her, men I ikke rigtig er helt sikre på det. I skal lige vide én ting omkring den, ikke også? Den her mikrofon her, den kører via XLR-kabel. Okay, bare lige for at tage det hurtigt, ikke også? Fordi at jeg er kæmpe idiot til at forklare det i den oprindelige optagelse, ikke også? Det der er ting med den mikrofon, jeg har valgt at købe, det er, at den er XLR-drevet, og den er en dynamisk mikrofon. Og hvad dynamisk vil sige, det er, at det er en ufattelig stille mikrofon. Så der skal rigtig meget power til os at køre den. Og det vil sige, at man er nødt til at have en cloudlifter, fordi at hvis man skruer helt op for mikrofonens lyd uden en cloudlifter, jamen så får man forfærdelig lyd. Altså så kan du lige så godt bare købe en billigere mikrofon. Og igen, primært årsagen til, at jeg har valgt at købe den her, er jo for nemlig at få bedre lyd. Og så har jeg altså været nødt til at også købe en lille cloudlifter. Så det er det, jeg mener med, at det er XLR-drevet. Så ja, kort lang. XLR, det kræver en del. Det er lige en ekstra optagelse, ikke også? Jeg tænker lige, at jeg skipper hele den der resterende unboxing-sekvens, fordi at alt, jeg kommer til at lave her nu, det er egentlig bare at prøve at sidde og snakke omkring, hvorfor at man skal tænke sig om grundet XLR-kablet og så videre. Jeg er idiot til at forklare det. Nu har jeg ligesom forklaret det, så vi skipper den her del. Tak. Super. Så kommer vi op fra bordet igen, og vi skal til at få sat en lille bad boy her sat på her i stedet for. Så når jeg er klappet med hænderne, så sidder den nye mikrofon her på. Og her der havde jeg egentlig tænkt mig at lave en joke, hvor at jeg vil stadig optage og så sætte min min webcams mikrofon til at optage lyd. Problemet er bare, at jeg sidder og redigerer lige nu, og man kan ikke høre en fløjtende fis af, hvad det er, jeg siger. Så vi kan lige så godt bare, komme nogle clips af mikrofonen. Så her kommer der forhåbentlig nogle ret lækre optagelser. Let's go. Nu burde det forhåbentlig være lyden over den her mikrofon her, I hører. Der er lige en ting, jeg også lige skal vide, det er, at grundet af den her kører over XLR-kabel, det er jo ufattelig fucking dyrt. Så der er sikkert nogen af jer, der sidder og siger, jamen skal man ikke bruge en cloudlifter og sådan noget? Jo, jeg har købt sådan en her, en Dynamite. Den giver ekstra 28 decibel til mikrofonen. Med andre ord, den er ikke forfærdelig stille mere. Så jeg håber, den her video har været nogenlunde interessant at se. Jeg køber primært ny mikrofon og nyt lydudstyr, og det gør jeg lige hurtigt. Det er en Focusrite Scarlett Solo 3. generation, jeg har. Men anyway, jeg håber i hvert fald, I nød videoen. Husk endelig gerne at smide et like, subscribe og kommentere på, hvad I godt kunne tænke jer at se, om der er noget med mikrofonen, I måske vil spørge lidt ind til, eller hvad det nu er. Der kan jo være rigtig mange ting, som I måske har spørgsmål til. Der er nogen, der har flere spørgsmål end andre, det ved jeg jo ikke. Men I må i hvert fald rigtig gerne spørge om det nede i kommentaren, og så kan jeg så vidt som muligt svare på det. Så indtil næste video, kan jeg det rigtig godt. Vi ses. Hej. Oh, I can't let him take my soul. Nah, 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 no. See, we was cool right before it hit the fence, but it hit the fan when I got him down at the bench. But I took a break, I had to leave and go get cleansed. God forgive me.